Jeg kigger igen på den her opgave med en meningsmåling og Dansk Folkeparti. Og jeg er kommet til spørgsmål C. Der skal jeg opstille en alternativ hypotese, og så skal jeg benytte et venstre side binomialtest til at undersøge, om man kan forkaste nulhypotesen på et 5% signifikansmål. Så hvis vi starter med den alternative hypotese, ja, hvis jeg går op og kigger i nulhypotesen, så skulle jeg teste, om Dansk Folkeparti får et mindst lige så godt valg som i 2015. Den alternative hypotese, den er altid modsat af nulhypotesen. Så det må være, at dansk, så vores alternative hypotese, det må være, at Dansk Folkeparti får et dårligere valg end i 2015. Så det skriver jeg lige her. Vores alternative hypotese er, at Dansk Folkeparti har en lavere vælgerandel i dag, end ved valget i 2015. Det er i virkeligheden i dag, vi snakker om. Okay, det vil sige, hvis jeg skriver lidt matematisk, H1, det må være, at vælgerandelen for Dansk Folkeparti P er mindre end 0,211, der svarer til de 21,1%. Okay, så det er jo facit til første del af det her spørgsmål, så det gør jeg lige med. Så skal jeg lave et venstre side binomialtest. Og det, at den er venstre side, betyder jo bare det, der står her, at vores P er mindre end det, som vi forudser i vores nulhypotese. Okay. Og da jeg spørger rigtig mange personer, da antallet af adspurgte personer i meningsmålingen er langt større end 30, det er den tommelfingerregel, som bogen giver, ja, matematikbogen giver, så kan man i stedet for at lave den her venstre side binomialtest, så kan man bruge til ens bare z-test for en andel. Det er lige så godt. Så det vil jeg gøre, og det er meget nemmere. Man forstår ikke helt, hvad der foregår, men det gør ikke så meget. Vi skal jo bare løse opgaven. Okay, så hvad går jeg ind og gør? Jeg går ind i statistik, statistiske test, og så vælger jeg z-test for en andel. Og så spørger den om nogle forskellige ting. Den spørger om P0. Jamen, det er jo de 0,211. Det er jo de 21,1%, som der var i valget i 2015. Så spørger den, i vores meningsmåling, hvor mange sagde, de ville stemme på Dansk Folkeparti? Det var 233. Og hvor mange personer spurgte man i alt? Man spurgte 1532. Og så, hvad er vores alternative hypotese? Jamen, det var jo, at den alternative hypotese, det var, at det ville gå dårligere. Så det må være sandsynligheden, eller vælgerandelen, den er mindre end P0. Så det er den der. Og det er sådan set det. Okay, her kan vi se, at p-værdien, den er faktisk meget, meget lille. Så det skriver vi lige. P-værdien. Vi skriver p-værdien. P-værdi, den er lige med i matematikfelt 7,98 gange 10 i minus 9. Og det er jo meget mindre end 0,05. Som jo er det, der svarer til 5%. Altså, og det ser vi. Så jeg tror, vi skriver, vi ser, at p-værdien er lige med det der. Altså forkastes vores nulhypotese på et 5% signifikansniveau. Og det her, det er vores facit. Og så er vi færdige.